Men så besluttede Gud, at han ville skabe noget lys. Og han sagde, at der skulle komme lys. Og der kom lys over jorden, så der kunne skelnes mellem dag og mellem nat. Så besluttede Gud, der skal komme en hvælving. Der skal være en himmel over min jord. Og han skabte en hvælving, som går fra den ene side til den anden, så langt som man kan se. Og Gud synes, det så rigtig godt ud. Men han synes, der manglede noget, så han besluttede, der skal være søer, og der skal være øer, der skal være bjerge, der skal være dale, der skal være små, smukke steder, der skal være kæmpe, store, imponerende steder. Og Gud skabte det alt sammen. Da han stod og kiggede på det, så tænkte han, der mangler nogle træer, der mangler noget i flotte farver. Der mangler noget, der vokser og bliver større og større og flottere og flottere. Så Gud fyldte jorden med grønt, med træer og blomster. Så kiggede han på det, og så tænkte han, der mangler noget. Der mangler en sol, der skinner om dagen, og en måne, der skinner om natten. Og Gud skabte de to store lys og satte dem op på sin himmelvælving. Ind imellem satte han en masse små stjerner, der kunne sidde og blinke, så alt stod smukt og flot nede på jorden. Da så han havde gjort det, så tænkte han, der skal være noget her, der bevæger sig. Og op under himlen vrimlede det pludselig med fugle. Store fugle, små fugle, flotte fugle, halvkedelige og halvgrimme fugle i triste farver. Men de var der alle sammen. Og Gud havde skabt dem. Nede i vandet bestemte Gud, det skal vrimle med fisk. Det skal vrimle med fisk i flotte farver. Store fisk, små fisk, tykke fisk, smalle fisk, lange fisk. Alle sammen i flotte farver og i det samme vand. Gud kiggede på det, og så tænkte han, det går egentlig godt det her. Det bliver rigtig flot, og det bliver rigtig godt. Men når jeg kigger op på landjorden, på bjergene og nede i dalene, på de store marker, så mangler der noget. Jeg tror, der skal gå nogle giraffer. Der skal løbe nogle harer. Der skal gå nogle køer og græsse. Der skal løbe en vild løve hen over sletterne. Der skal være nogle små mus, der gemmer sig nede i nogle små musehuller. Der skal være små edderkopper, der bor nede i græsset. Der skal være biller og mariehøns. Og Gud skabte dem alle sammen. Da han så kiggede på det, så tænkte han, der mangler stadigvæk noget her. Der mangler noget smukt. Der er rigtig mange flotte, smukke ting, men der mangler noget. Der mangler nogle mennesker. Og Gud skabte to mennesker. En mand og en kvinde. Manden kaldte han for Adam, og kvinden kaldte han for Edam. For Eva, og de boede på jorden, og de nød alt det flotte. De gik rundt og snakkede med dyrene, plukkede lidt blomster. Og Gud var rigtig glad. Og han var også ved at være lidt træt. Han havde haft rigtig travlt med at skabe alle disse ting. Hele jorden var nu opstået, som den skulle være. Og Gud var rigtig træt. Så oven på alle de her dage, så tænkte han, nu skal jeg simpelthen have mig et hvil. Så Gud bestemte, dagen i dag vil jeg ikke bruge til at skabe noget i. Nej, dagen i dag vil jeg bruge til at hvile i. Og Gud stod og kiggede ud over det hele. Han hvilede sig, og han nød alt det smukke, der var skabt.